Forsvarsministeriets Ejendomsstyrelse er et ejendomsselskab med en række ekstra funktioner. Kort fortalt, vi tilbyder vores kunder optimale betingelser, så de kan koncentrere sig om deres kerneopgaver. Vi leverer alle de services, der er nødvendige for, at rammerne er i orden. Vi finder en egnet bygning i det område, kunden søger, eller vi bygger nyt. Vi vedligeholder bygningen og sikrer, at den lever op til miljø- og energikrav. Vi sørger for, at indretningen passer til kundens behov, og vores viseværter sætter inventaret på plads. Vi sikrer strøm i stikkontakterne, lys i lamperne, vand i hanerne og varme i radiatorerne. Vi holder udearealerne præsentable og varetager rengøringen, så støvet ikke samler sig om ørerne på medarbejderne. Vi giver også mulighed for et sundt måltid mad. For vores kunder i Forsvarsministeriet har vi yderligere en række opgaver. Vi sørger for, at flyene har et sted at lande, at skibene kan lægge til kaj, og at uddannelsesfaciliteterne er i orden. Forsvarsministeriets Ejendomsstyrelse. Vi skaber rammerne.